Nej, altså bare ud og sådan lidt, altså, you know. Ud af spillet. Let's go B this time. Men det går altid dårligt. Ja, men jeg tror ikke, jeg regner med, at vi går B nu. Tror jeg. Det er nu, vi går af, altså, tror det. Hvad er det der? Vi skal nok ikke bare rush, og smoke lige. Jamen så rush. Der er blevet flashed. Ja, der er en derude, så det gider jeg. Han er jo lige i tunnel. Nej, det er en lokkegranat. Det betyder, at der er en med AB. Det kan man høre på den. Skal jeg gå B, eller hvad? Ja, B. Ja, lad os gå B, fordi så tager vi dem derfra. Der er en tunnel, plant. Matt, der er liller. Det er. Plant så. Jamen, der er bare en lige i face på mig. Jamen, bare plant nu så, mener jeg. I am planting the bomb. Skal jeg lave sådan en skugge, der står her? Jeg troede ikke, han ville se mig. Hvad skider det her? 10, back, 10. De kommer fra... Ja, midt. Ja, en af Den sidste tunnel. Hvis han er det, så skrider jeg. Ja, jeg går også. Jeg gider sgu ikke dø. Vi ses! Jo. Mister et liv. Ja, jeg fik kill. Den er jo virkelig OP. Jeg skifter fra M4A... Let's go A short. M4A... No, we go the A way and then we go B. Sådan en troller. Altså, de ved, hvad jeg mener. Ja, vi går her, ikke? Og så går vi bare lige sådan her. Hvorfor går den grønne den vej? Han tager gennem tunnel. I win time B. Okay, jeg går B. Skuggen har bomb. Hvorfor har jeg altid 38? Altså. Det var rimelig godt ramt, det der. Fik ham der. Sådan. Alexander, du skal plante. Alexander, du skal plante. Eller du kan også bare få killet. Det gør ikke noget, når jeg bare ved, hvor den sidste er. Ja, den er virkelig OP. Se på den. Let's go B and then go A. Så vi troller dem igen. Mange har lige... Okay, der er 2, der er sniper. Just follow me. Men skyggen går med. Hvad laver du? Cast the smoke. Guys, we go this way. Down the stairs. Så går vi jo ikke B, så går vi tunnel. Og så går vi A. Der er en short. Bare lige at få ham der short. Ja. Jesus, vi ikke. Hjælp mig lige, jeg ved ikke, hvor jeg bliver skudt fra. Derfra. Nu ved du det. Der kommer jeg ind for deres spawn. For A, eller for B. Jo, for A. Inde i deres spawn. I A. Rundt om kasserne. Lige rundt om kasserne. Ja, det var ham, jeg skadede. Hvad skadede han? Jeg planter bare A. Ja, en tilbage. Og vi har udlignet. Ja, vi vinder det her. Og det er så dårlige. Det er vist ikke deres dårlige, hvis han kan være den sidste i live. Jo, men altså, han er nedspillet. Stolt. Ja, og vi vinder først. GG guys. GGVP. Jeg har fået 22 kills. Og jeg slår bag, jeg får 5. Jeg har fået 6. Lækker. Min USP. Den er spike. Jeg må også bruge USP. Den er virkelig spike. Let's go 2B and 2A. And one mid eller one.
Jeg har midt. No, 3A and no, Jeg holder bare midt. well, one mid then. I have A short. You can. Oh wait, de kommer. Jeg regner med, at de kommer B eller hvad. It's B, it's B. Ja. It's B. De er alle sammen B. Så, godt Alexander. Pas på, der er en, der står camper. Så tager jeg den anden vej fra. Ja, jeg kan ikke helt gøre noget her. Jeg er fugt. Gå op. Boom! Nå, Gør man også der. jeg skadede ham 49. Der er Nej, ikke så meget at 42. Nej, jo. Kom så, 100 rain. Jeg tror. Okay. Og nu er de ude lige. Hvordan kan jeg gå til 16 rain? Jeg skal jo nu USB igen. Jeg har et short igen. Okay, gå 3B. Okay, we go 3B. Okay, Jamen så skal du. Jeg har short, Alexander. så er der bare langt. Der, en er short, og jeg læggede. Kommer af nu. Jamen, der er jo kun én. Nej, men der er jo ikke nogen B, så. Nej, men så er det jo dumt alle sammen gå. Fordi så nu kan de jo bare gå over plante. B. Okay. Ja, men det er nok A, ikke? Men altså. Ja, de er. Nå, så kommer han bagfra. Hvorfor har ham der kun købt Eagle? Der kommer en bagfra, ja. Hvordan har ham der allerede AVP? Det havde jeg også i første runde, bare man får ham 2 kills. Det var godt ramt. Ja. Men jeg tror mere, det var et lucky shot. Ja, men alligevel. Ja, det er det. Derfra har han kun AVP. Så derfor skal han have mere end AVP. Han er virkelig dårlig. Uden AVP, vil jeg så sige. Han har lige fik 2 hit med Deagle. Han har lige. Så går vi MP9-style. I go middle. I go A short. Nå. Nej, det var det værd. Så har jeg lang. Jeg kan bare ikke finde ud af. Hvis jeg dør i lang, så bliver det på alle bjerge. One link shot A. Og de er B. Alle sammen? Yeah, så der. Pæk af dig. Yep. Men sagde han ikke, der var en, der gik af? Kom nu, dræk, der var 5, der rushede, der er 4 ton. Hurtigt ind, de planter. Magnus. Ja. Bedste aim nogensinde. Best aim. Yes. Nå, den har vi vundet i hvert fald. Yeah. Ja, vi udligner til 9-9. Spændende kamp. Counter terrorist wins. Og hvis I skal redigere den, så kommer det til at tage virkelig lang tid. Hvorfor det? Fordi det er sådan en kamp, der kommer til at vare lang tid den her. I think it's a joke. Kom, vi sådan stormer i showen, skal vi det? Ja. Okay, de kommer A long. Der kan jeg sidde. Smoke. Ja. Short. Kom nu, ja. Svar. Jeg fik deres dårlige. One. Ej, det var... Jeg tror ikke. Det var virkelig dårligt. Det er 2-1 nu. Ham der, han kan godt klare det, tror jeg. Nej, Han bliver nødt til at gå short, hvis det, han kan klare det. Han bliver taget B for. Ellers så bliver han taget forfra. Hvis han bare lige kan få en nu, ikke? Så... Det er lidt dumt at gå derned, når han lige har kastet flash. Se, Okay. han blev taget forfra.